I starten der viser Hector, at han er fej, og han viser ikke tegn på Æstlers, og han taber ansigt. Længere ned er der en sammenligning, hvor Achilleus sammenlignes med en høg, der jagter en due, som er Hector, som prøver at flygte. De beskrives smukt, og sammenligningen virker dårligt på Hectors Kleos. Længere ned viser, det her stykke det viser, at skønhed var vigtigt, og det er jo noget, som heltene havde, men at det var vigtigt at være en stærk og tapper kriger, og at selvopfattelsen for dem var vigtig. Her bliver der sagt, at det gælder for Hector om liv eller død, og derfor galt det om at opretholde Hectors teammate og Kleos. Og både Hector og Achilleus de sammenlignes med præmiehængste. Til sidst gælder det om at blive nummer 1, og derfor er det godt, at guderne ser deres kamp, så vinderen opretholder sin teammate, og det er vigtigt at vise Æstlers. Kleos er der i det her stykke i sammenhæng med udtalelse om Hector, fordi han bliver helt som positivt beskrevet, hvilket så gør, at han har et godt ry, og ud fra det, så udviser han også fejhed, fordi han flygter fra Achilleus, og når han sådan beder ham om at skåne hans lig, så taber han også ansigt, og i den grad mister han Timæ. I punktet her, der ser vi, hvordan at Achilleus og Hector bliver sammenlignet mellem Ikyd og hund, altså at Hector han bliver jagtet af Achilleus, så ligesom hunden er efter Achilles. Nederst her i det her stykke, der ser vi, hvordan Achilleus selv, han gerne vil have sejren og være nummer 1, hvor han altså beder sin mandskab om, at de ikke skal dræbe Hector, da han selv gerne vil have æren for drabet på Hector, og dermed også sikre sig et par ry, altså Kleos. I det her stykke, der bliver der nævnt store Achilleus, som også er en af de punkter, der også går ind under Iliadens helte. Og så i citatet her nedenunder, der kommer der lidt sådan en voldelig attitude frem fra Achilleus. Her der indrømmer Hector, at han var fej, men han udviser nu Æstlers, ved at han prøver måske at få et bedre Kleos. Og så bliver der også igen vist her på, at det er et ideelt død krig. Han ser altså ikke noget problem i at skulle miste sit eget liv. Det er jo en god ting i forhold til Iliadens helte. Længere nede prøver Hector at overtale Zeus og Achilleus til at give ham sejren, altså blive nummer 1, ved at vi giver akajerne hans lig, mod at han vil gøre det samme. Han begår altså hybris og er bange for at tabe ansigt. Længere nede der sammenligner Achilleus sig selv og Hector med mennesker og løver, ulve og får, og han vil derfor ikke indgå ed med sin fjende. Han vil have en nærkamp, da det er ideelt at dø i krig. Den, der taber, kan derfor få Kleos ved at lide en tapperdød. Længere ned så vil de kæmpe ved en nærkamp med spyd, fordi de har en krigerkultur, og han vil have anerkendelse og Æstlers. Her kommer krigerkulturen så til syne, og i det indgår lanse og spyd og Æstlers, som også ses i det, at de begge to har mod på at slås og kæmpe til døden. Udover det, så er der også magulomani og hybris, og det ses jo i, at de begge to er overmodige og ikke tænker ud fra fornuft. Ja. Og så er det også ideelt at dø i krig i Iliadens. Ja. Timæ og Kleos spiller også en stor rolle her, fordi de begge to går ind og snakker for deres sag og er overmodige og deres ry. Og de følger ingen love eller regler i kampen, altså det er meget brutalt til en vis grad, og det er nærkamp meget detaljeret beskrevet. Jeg står det. Super.
God weekend.